bare sige velkommen til vores nye YouTube-kanal. Okay, jeg snakker måske lidt lavt. Jeg prøver lige at snakke højere. Hej, og velkommen til vores nye YouTube-kanal. Eller bare kanal. Det er en kanal, mig og min ven har lavet. Nej. Han står lige der. Okay, Det er mig. Det var ret uhyggeligt. Vi vil bare lige lave en velkomstvideo, eller hvad det hedder. Og ja, jeg går lige på toilettet. Toilettet. Det her, det er nok det, man kan kalde for en vlog. Eller vlog. Jeg skal på toilettet. Jeg gik bare med kamera. Vlog. Eller vlog. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Ja, det kommer an på, hvad det er. Men det hedder faktisk en vlog, tror jeg, fordi det V står for video og log. Eller V, det er i stedet for B i blog, tror jeg. Jeg ved ikke helt. Og du er helt rød på mere. Ja, det ved du lige at slå mig. Okay. Ja, han er ekstremt rød. Og dejlig varm. Det elsker vi med. Ja. Vi kommer til at lave vlogs. Eller vlog. Ja. Han kalder det for vlog, eller vlog, og jeg kalder det for en vlog. Ja. Eller det kommer an på, hvad det er. Ja. Forskelligt. Vi kan også bare kalde det en video. En video. Ja, men okay. Vi kommer til at lave vlogs. Eller videoer. Bare ikke nogen spillevideoer. Fordi at jeg har en computer. Jeg har Counter-Strike på. Men... Og Minecraft. Ja. Vi har bare ikke fået Fraps endnu. Nej, og det tror jeg heller ikke helt, jeg har lyst til at gøre. Men måske, hvis vi synes, det kan blive god nok kvalitet, så kan vi optage det med det der kamera, vi har. ja, og ellers så kan I, så må I meget gerne skrive nede i beskrivelsen. Eller, nej, kommentarfeltet, undskyld. Hvis I kender en app til iPad, hvor man kan optage det, man sidder og spiller. For eksempel, jeg spiller nogle gange Minecraft på min iPad, og der spiller Lukas med. Og så var det bare, at man ikke kunne optage det, og så lægge det på YouTube. Og for eksempel, jeg spiller meget. Han spiller Asphalt 8. Eller Kawaii Numse. Ja. En app lavet af Robin Samse, siger Lukas. Jeg ved ikke. Robin fra Robin Samse. Ja. Robin Kaja. Ja, er det ikke det samme? Nej, det er 2 forskellige kanaler. Okay. Med den samme i. Okay. Ja. Men okay. Bam, bam. Bam. Der kom en børs. Okay. Det var vist alt. Nej, jeg har faktisk, det er jo fuldmåne i dag. Det er det nemlig. Vi slutter på en hyggelig måde. Så jeg har et tema til jer alle sammen. Dam, dam. Den her tror jeg skal en købe, men man kunne finde den i Tyrkiet, tror jeg. Det er et tyrkisk mærke, der hedder Nef. Og her kommer det. Og nej, det er ikke Jeff. Det er Nef med N. N-E-F-F. Måske bare en wannabe ting. Trøjen er 2 år gammel, så det kan godt være, at det bare bliver en trøje. Der er lige blevet lavet flere af. Men Lukas han kommer med den på om 5 sekunder. 1, 2, 3, 4 og 5. Prøv at se her. Kan I se, hvad det er? Prøv at se. Det er ikke et J. Så det er ikke Jeff. Det er Nef. Der står Nef, men det er... Sikkert en wannabe. Ja, og der står, der står brain freeze. Brain freeze. Men det er spejlvand på vores kamera. Ja, vi optager med iPad. Så hvis det heller ikke er så god grafik, så er det derved. Men der står brain freeze her, og så står der Nef der. Og han tager lige sin trøje af igen. Og det er sådan, jeg plejer at gøre, hver gang jeg tager en trøje af. Nej, det er ikke at lægge den sammen. Jeg lægger aldrig mine trøjer sammen. Jeg hader seriøst at lægge tøj sammen. Det var vist alt for i dag. Nej, jeg har rent faktisk lige noget til jer. Jeg hader seriøst bare at lægge tøj sammen. Jeg hader det. Men jeg har noget til jer i dag. Mavemuskler.
mere muskler. Nå, og lige en ting. Hvis de går med caps derude, eller leder efter en, de gerne vil have, så er det varmt med at købe sådan en, hvor der ikke er noget, hvor du kan vælge størrelsen. Fordi jeg skal lige finde der. Fordi den her, den er alt for stor til mig. I forhold til den her. Den er... Og den passer. købte vi for 2 år siden, eller Ja. den købte vi for 1 år siden. Ja, men den her, den kan så ikke passe. Den er alt for stor, tror jeg. Jeg kan lige prøve den. Og den her, Den er virkelig underlig. Okay, den er stadig lidt for stor. Det kan man også se herude. Det er meningen, det skal være sådan. Den er også for stor. Ja, jeg har et lidt lille hoved. Men ja, det er i forhold til mig, altså. Der sidder. Lukas, han kan passe den her. Den er faktisk ekstremt stor. Der sidder alle caps bare perfekt på mig. Ja. Ligesom med den her. Den sidder bare sådan lidt mere, der har jeg det ligesom Kasper har på den der. Okay. Ja. Men altså, Kasper han har 2 caps, ikke? Ja. Men hvis vi skal lave en konkurrence om, hvem der har flest caps, så vil vi. Jeg kunne lige på mit egen værelse her. Ja. Så holder jeg lige mit selskab. Lukas, han har vist 1, 2, 3, 4, 5 caps. Jeg ved ikke helt. Eller Jeg har kun 4. Okay, 4. Og den ene har jeg lavet. Den skal vi... Så har vi dem her. Beats, dem har jeg også. Gode høretelefoner. Ja. Rigtig gode. Så har vi så den her. Kan I se, den er med til den der anden, som han havde? Passer mig perfekt. Ja. Så har vi den her. Den er stadig lidt for stor til mig. Men passer mig stadig ikke. Jeg synes, den er meget fed. Den er også så stor til mig. Så har vi den her. Den her så smadret lidt ved at putte ned i en taske. Det var en dum idé. Men Den er også ekstremt grim. ja, den er ekstremt grim. Og helt bølget. Ja, bølger. Okay. Altså, den er heller ikke. Og til den sidste, Og så den sidste. den har jeg... Det er hvem, der har lavet den. Jeg har lavet den til hans fødselsdag. Det Jeg var faktisk en julegave. Nå, jeg kan ikke helt huske, hvordan den ser ud. Jeg var lidt... ja, men det var god. Det var lang tid. Det er fucking lang tid siden. Ja, det var fucking lang tid. Det er den fedeste cap, han har. Det er det. Men så vil jeg gerne slutte af med det her. Der kommer snart en unboxing af et par Beats i rød. Jeg har næsten lige fået dem. Det kan også godt være, ja, der kommer måske også nogle i sort, nej, blå. Ja, tror, det er også nogle i blå. Ja. Vent lige, jeg tror lige, vent lige. Før postbuddet bliver kommet. Han går lige ned og tjekker, det lyder sådan. Og imens så afslutter jeg da bare lige videoen. Lukas, han var lige nede og hente dem. Okay, vi skal vist også snart til et stop. Der er gået 500 sekunder nu. 502, 3, 4, 5, 6, 8, 10. Nej, jeg er til 40. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 og 20. Okay. Og så det her er en ny kanal, og mig og Lukas, vi tænkte, det kunne være fedt at have en YouTube-kanal, for jeg har engang haft en, men det var ikke sådan, bare rigtig lavet noget godt materiale, så det vil vi prøve nu. Og ja, nu kommer Lukas. Skal lige hente noget, så jeg lige kan... Han skal lige hente noget, jeg ved ikke helt, Nej, hvad. du siger noget det. Jeg hader... Seriøst. Jeg hader, når man skal til at åbne tingene på en video, så jeg skal lige... Sådan der. Så lukker jeg bare lige sådan, så vi ikke skal til at bruge saks og alt det der. Ja, okay. På en video. Ja. Prøv at se, jeg har allerede set en fail med det. De kom til at aflevere den pakken i sort. Det er ikke sort. Og det kan jeg se. Det er nok en stor. Det er nok en lille fejl. Men mindre. Vi har allerede en sorte. Jeg kommer lige lidt. Lukas han råber, så det er ikke så godt. Jeg kommer lige lidt. Nå, jeg råber. Det er fordi, jeg sagde, at vi skal snakke højt. Så kan jeg lige åbne den imens. Nej, prøv at se.
selvfølgelig. Selvom de kommer med pakken i sort. Er de der blå? Nej, hvor dejligt, ikke? Ja. Yeah. Men jeg skal lige se, hvem der. Ja, det passer godt. Og vi har bare ikke lige givet at tage ledningen op. Jeg kan lige... Nej, vi gider ikke at tage alt det der andet op. Det gør vi i en unboxing video. Det er nogenlunde lidt ligesom den her. Ja. Bare i blå. Okay. Blå eller sort. Okay, men det var vist alt for nu. Håber I nød videoen. I må meget gerne skrive til os nede i kommentarfeltet, hvis vi ikke snakker højt nok. Ja. Og I bliver nødt til at skrive, og I bliver nødt til at skrue helt op for jeres højttaler, eller volumen. Og ja, det var vist alt for i dag.